goddag og velkommen til. I møder ikke Claus Hansom og gadens og løse frie fugle først. I møder også for skifting. Vi blev lige hurtigt. Fik vi en plads her. Og det er fedt for os, for vi har sådan lidt generelt prøvet på at spille vores nye plade. Så bare læn jer tilbage, jer der er her, og lyt lidt med. Første nummer hedder Underhold. We'll be right back.
Velmødt, og tusind tak. Lad os komme videre. Nummer to på den famøse skive hedder Det Du Er. Den lyder sådan her. Jamen skål med jer. Også jer helt dernede, jeg lige kan ane sådan skyggen af. For meget lang tid
siden skrev jeg en en kærlighedssang. Jeg synes ikke, jeg havde fået noget kærlighed i lang tid. Og så kan man jo begynde på det. Og så stod den her sang, der først hed Lille Engel, og nu hedder Min Engel, og ligger nummer 3 på den her. Den stødte så ind i bandet her, og så skete der noget helt nyt. I vil nu opleve elementer og space rock og andet godt. Hvis I kan med den slags. Prøv at høre. Thank you.
tak. Kommer der nummer, der har valgt, vi har valgt at kalde vi signer talenter, for er vi ikke alle talenter for vor Herre, og prøver vi ikke alle at blive vurderet af dem, der ved, hvordan den bedste version af os selv ser ud. Og det er der heldigvis nogen, der har patent på, og det handler den her sang lidt om. Thank you.
Tusind tak. Og jeg vil lige komplimentere for det ego, jeg har fået på. Det er det helt rigtige. Jamen, så kommer der en kærlighedssang mere, som der lige pludselig gik lidt bands som Lush og alt muligt andet i. Så det var sådan lidt hiv tilbage til 90'erne. Men det må I jo finde jer i. Det er jo os, der har instrumenterne. Det er jer, der lytter. Så. Som en bølge
får I også. Men her kommer den sidste sang for os. Sådan set. Og den er en længere sag, og den er titelnummeret på den skive, vi har lavet, der udkommer en gang om måneds tid. Og nummeret hedder Skyggemarker. Ja.
I hørte den plade. Tak for i dag. Du var hyggelig at møde jer. Er I okay med det? Ja. Super.